Den kramen från Henrik Eriksson på Bibic. Bare på svensk. Jeg forstår ikke alt det, altså. Hvordan synes du, I håndterer den kendskærning, at I er 11 mod 10? Og det forstår jeg ikke, altså. Hvordan har jeg ret i, at I virker utrolig trætte til sidst i kampen? Og det forstår jeg ikke. Hvordan skal I gribe den anden kampen næste uge, næste vecka? Ja, jeg känner för det. Taktisk, hvordan skal I gøre for at... Okay, held og lykke. Ja, tak så mycket. Sorry. Webber rätt in i baken och det där är en exakt likadan smäll som Josef Kral gjorde tidigare. Vilken kropp! Titta, han har glömt att ta av skridskoskyddet. Det kommer han få höra i många år till. Alltså, titta här, titta!